Ikke mindst tak til statsministeren for i sin redegørelse at sætte fokus på et vigtigt tema, nemlig hvad egentlig formålet med folkeskolen er. At hvis vi har mange, der kommer ud, i hvert fald for mange, uden at kunne læse og regne, så er det måske der, man skal fokusere mere end på de større akademiske eksercitser. Det er at få bogligheden på plads, fagligheden og det praktiske, få det til at gå hånd i hånd, få ro i klasselokalet, lære eleverne, man taler ordentligt til lærerne, og måske også en udenrigsminister, man taler ordentligt til journalister, det ved jeg ikke. Det er vigtige dyder. Og det vil jeg gerne kvittere for, at der kan vi i Dansk Folkeparti i hvert fald langt hen ad vejen se os i de tanker, som regeringen fremlægger. Men man skal huske på, at når vi taler om børn i skolen, så er de langt de fleste af dem så utrolig heldige også at have nogle bedste forældre. Og dem var der ikke meget plads til i talen. Og det ærgerede mig sådan set lidt. For det er ikke lang tid siden, at vi hørte Socialdemokratiet tale varmt om ældrepolitik. Faktisk er det lige omkring et år siden, hvor man i hvert fald på den socialdemokratiske Facebook-side, og vist også på Instagram og mange andre steder ude i det digitale univers, kunne se sponsorerede annoncer om Ebert og andre seniorer, som kaldte på bedre ældrepleje. Og derfor er det jo virkelig påfaldende, at virkeligheden i dag, et lille år efter denne socialdemokratisk ledede regering har set dagens lys, så kan se på et land, hvor der skæres drastisk ned netop på de ældre. Og det er ikke kun lokalt, hvor den kommuneaftale, den socialdemokratiske finansminister har indgået med kommunerne, forårsager drakoniske nedskæringer på den daglige pleje, på det jeg vil sige er langt under anstændighedsniveauet. Det er så også noget, der følges op i det finanslovsforslag, som regeringen har fremlagt. Man fjerner værdigheden, eller i hvert fald fjerner den værdighedsmilliard, som hidtil har været øremærket til de ældre. Man gennemfører uden at blinke, i hvert fald den forstand, man hverken har orienteret mig bekendt, Socialistisk Folkeparti, Enhedslisten eller os, gennemfører en klar nedskæring, et løftebrud i forhold til de seniorer, som er nedslidte. Man bruger sommerferien på at tale om brugerbetaling i ældreplejen. Og alt det samtidig med, at en opgørelse viser, at 53 ud af 65 kommuner planlægger besparelser på netop ældreområdet. Det var 4 ud af 5 kommuner derude. Det er for mig at se en helt forkert retning. Hvis ikke det var så alvorligt, så kunne man sige, at det er efterhånden svært at få øje på, at det danske socialdemokrati er særligt socialt, og i lyset af de seneste år, og den måde, man har gået til ytringsfriheden og andre gode ting, også svært at se, at det er særligt demokratisk. Derfor synes vi alle talt, at man burde vende retningen. Vi har i Dansk Folkeparti, og det vil man se hen over de kommende måneder, også når vi skal forhandle finanslov, en række forslag til, hvordan vi kan få anstændigheden tilbage i forhold til vores ældre medborgere. Både i forhold til seniorerne, hvor mange bliver ramt af aldersdiskriminering på arbejdsmarkedet, hvor vi kan gøre rigtig meget, også for at imødekomme den, hvad jeg kan forstå, nye kapital, som der er mangel på, nemlig arbejdskraft. Men i særdeleshed i forhold til dem, som jo har trukket sig ud af arbejdsmarkedet, hvad end det så er folkepensionister eller førtidspensionister, som jo ikke har det privilegium som vi andre, at man lige kan tage et par timer mere, at man kan give et ekstra nyk på arbejdsmarkedet for at kompensere for det tab i købekraft, der er sket, efter inflationen er eksploderet og priserne er steget. Jeg synes, det er afgørende, at den finanslov, som vi står foran, at det bliver de ældres finanslov. Og jeg synes, det er afgørende, at velfærden generelt får et nyk opad. Det gælder ikke mindst også på sundhedsområdet, hvor jeg er bekymret over, og jeg tror, de fleste danskere i alle tal er bekymret over den linje, Danmark anlægger. Det gælder både i forhold til den måde, selve sundhedssystemet fungerer på i vores regioner. Jeg behøver ikke at nævne de eksempler, der har været rundt omkring med kræftsyge, der dør på ventelisterne. Men det gælder jo også i forhold til den struktur, vi har valgt,
hvor Medicinrådet eksempelvis er på tid og på indhold bagud i forhold til alle vores nabolande. Det duer ikke. Og det giver anledning til, at vi også tager en drøftelse af, hvordan er det egentlig, at vi bruger midlerne i den offentlige sektor. Vi ved, at udlændingekontoen, altså bare når vi tager overførselsindkomster og serviceydelser, giver et negativt træk på ca. 30 milliarder. Men dertil kommer jo et kæmpe mørketal. For deri ligger jo ikke det ekstra træk, der er på fængselsvæsenet, på domstolsvæsenet, på sundhedsvæsenet, på skolevæsenet, på det specialiserede område, som i den grad skriger på opmærksomhed. Og Dansk Folkeparti er jo kendt for at være det parti, som især på udlændingeområdet, men generelt, tør tale om de ting, hvor andre de viger lidt tilbage. Og jeg må indrømme, jeg er egentlig forundret over, efter at Berlingske Tidende i weekenden kunne fortælle om det enorme problem, der er med fætter-kusine-ægteskaber blandt muslimske familier i vores broderlande, at der overhovedet ikke er nogen andre partier end os, som har valgt at tage det op. Er det fuldstændig utænkeligt, når der er sket en eksplosion i udgifterne på handicapområdet, at det måske hænger sammen med, at vi har fået rigtig, rigtig mange folk ind fra Mellemøsten, som tager en kultur med, hvor det desværre er alt for almindeligt, at man bliver gift med sin fætter eller sin kusine, og derfor får syge børn. I Norge er 43% af de ægteskaber, der er indgået blandt pakistanere fra 1967 til 2010 mellem fætre og kusiner. I Norge, og sådan set også i Sverige, der tør man godt nu tale åbent om det. Måske var det på tide, at vi også gjorde det i Danmark. Eller det er måske ikke stuerent. Det ville Nyrup givetvis ikke mene. Men fru Frederiksen har jo som formand for sit parti anlagt en ny stil. Og jeg forsømmer ikke en lejlighed til at minde om, hvad der engang var både retfærdigt og realistisk. At asylbehandling skal foregå i modtagecenter uden for Europa, at der skal være et loft over, hvor mange ikke-vestlige udlændinge Danmark kan tage imod, at afviste asylansøgere skal ud, at grænsekontrollen skal forlænges, at der skal optjenes ret til kontante ydelser. Det er jo sød musik for i hvert fald mine ører. Men desværre var det jo løgn. Jeg ved ikke. Poul Nyrup Rasmussen, han havde det jo med og destruere materiale, han ikke var enig i, ikke sandt? Og det er jo ikke en ytring. Så måske skulle han bare rive det over. Hvem ved? Hvad vil der ske? Det har jo ikke nogen betydning. Det var bare løgn. Men i virkeligheden, ude i virkeligheden, der lyder løgnen ikke længere. For danskerne derude oplever hver eneste dag konsekvenserne af, hvordan der skæres ned, fordi man har valgt i fine pamfletter og markerer sig på en udlændingepolitik, der ikke er til virkelighed, og hvorfor derfor stadigvæk en alt for stor andel af de mange penge, vi betaler i skat, går til folk, som egentlig slet ikke burde være i Danmark. Fordi man i fine annoncer på Facebook har lovet nogle løfter, som man i virkeligheden slet ikke havde en til sinde at leve op til. Og hvad gør man så nu, efter man er kommet i regering med hr. Løkke Rasmussen og hr. Ellemann? Ja, så løber man fra endnu et løfte. Det er ikke mange år siden, at Dansk Folkeparti og Socialdemokratiet indgik en aftale. Jeg tænker ikke på senioraftalen. Den er jo brudt. Nej, vi indgik en aftale om, at vi i fællesskab ville blokere for, at der skulle flere udlændinge til Danmark som udenlandsk arbejdskraft. Hvorfor? Fordi vi ved, at der er masser af ressourcer i Danmark. Der er et udnyttet potentiale blandt seniorer, som bliver mod deres vilje holdt ud af arbejdsmarkedet. Vi har 40.000 unge, som hverken er i beskæftigelse eller i uddannelse, og som sådan set bare skal have enten et ret bagi eller et incitament. Og vi har et utal af unødvendige administrative personale, djøffer, der efterhånden som en fjerde statsmagt har sat sig på danskernes skattekroner. 100.000 ansat nu til ren administration. Djøffere, konsulenter og kommunikationsmedarbejdere, som et fuldstændig unødvendigt fedtlag af herskende typer, der ikke burde være ansat i den offentlige sektor. Vi mener, at der sagtens kunne lægges et loft, bare på det niveau, der gjaldt, da fru Helle Thorning-Schmidt var statsminister. Vendte vi tilbage dertil,
kunne vi spare 10 milliarder om året og fyre 15.000, der kunne gå ud og lave noget virksomt. Det vil vi gerne gøre. Tak for ordet, formand. Og første kommentar kommer fra fru Trine Bramsen fra Socialdemokratiet. Tak til hr. Morten Messerschmidt for en passioneret tale. Og også for at sætte fokus på vores udlændingepolitik, som jeg er fuldstændig enig i, er afgørende og holde på et stramt niveau. Og derfor vil jeg også gerne spørge lidt til tilstrømningen til Danmark, fordi der er jo regeringer, som hr. Morten Messerschmidt og hr. Morten Messerschmidts parti har støttet, og så har der været en socialdemokratisk regering, nu en flertalsregering. Hvornår har tilstrømningen været højst? Hvorfor? Tilstrømningen, jeg vil næsten hellere sige, hvornår den været lavest, og det har den jo været, efter Socialdemokratiet valgte at ændre kurs. Altså, hvis Socialdemokratiet havde ændret kurs, altså længe før, så havde den katastrofe, som Dansk Folkeparti siden 95 advarede mod, jo slet ikke været så alvorlig. Men det fritager jo altså ikke for ansvaret, fru Bramsen. Altså, hjemme hos os, der lærte vi at rydde op efter os selv. Og det er jo som om Socialdemokratiet er sådan det der lille uregerlige barn, som efter man har været væk et kort øjeblik, fuldstændig har raseret lejligheden. Og så når man kommer hjem, så siger de, ja, jamen nu er jeg jo holdt op, så behøver jeg ikke at rydde op. Altså, hvad med, at Socialdemokratiet så også begyndte at rydde op efter sig og sørge for, at de 100.000 vis af udlændinge, som kom ind, mens Socialdemokratiet sov tårnerosesøvn, hvad man jo stadigvæk gør, for de løfter, man har udstukket her for få år siden, har man jo ikke tænkt sig at realisere, at vi kan få dem ud af landet igen. Spørgeren. Jamen, det er jo faktum, at tilstrømningen er på noget af det laveste, det nogensinde har været. Så lad mig gå videre til det, der handler om at sikre, at man så også kommer i beskæftigelse, når man bor i Danmark. Og der har vi jo meget klart sagt, at vi ønsker, at man skal arbejde, hvis man skal forsørges af det offentlige. Og derfor kunne jeg godt tænke mig at høre Dansk Folkepartis holdning til forslaget om, at eksempelvis kvinder skal ud på arbejdsmarkedet, enten i uddannelse eller ud på arbejdsmarkedet, hvis de vil modtage de her ydelser. Jamen, det er da vidunderligt. Altså, ligesom alt andet, der står i den her pamflet, er vidunderligt. Altså, det her, det er jo en stor copy-paste, det virker ved. En kopi, undskyld formand, af Dansk Folkepartis program, i hvert fald store dele af det. Problemet er jo bare, at Socialdemokratiets ledende figurer, jeg ved ikke, om backbenchers godt ved det, men alle i toppen jo godt ved, at det her, det er løgn. Alle ved godt, at det her, det er løgn. Fordi man agter ikke at gøre det nødvendige, nemlig at tage et opgør med de fuldstændig forældede konventioner, som blev indgået lige efter 2. verdenskrig. Det er jo det, der skal til, fru Bramsen. Men det tør fru Bramsen jo ikke. Det er sikkert ikke karrierefremmende. Så er det fru Rosa Eriksen, Moderaterne. Tak, og tak for talen. Jeg vil gerne tale om arbejdskraft. Det anslås, at vi står til at mangle 90.000 fuldtidsbeskæftigede i 2030. Vi har den laveste ledighed. Vi har en lav ledighed, og vi har historisk eller de sidste 40 år få på overførelsesindkomst. Hvordan vil Dansk Folkeparti løse det problem uden at se uden for Danmarks grænser? Hvorfor? Hvis man sammenligner med Norge i forhold til seniorer, så har Danmark et potentiale bare der på 66.000 i beskæftigelse. Hvis man taler med handicaporganisationerne, så melder de, at 40.000 handicappede er klar til inden for 14 dage at stille sig klar til arbejdsmarkedet. Hvis man ser på andel af arbejdsstyrken, der er ansat i den offentlige sektor til ren administration, så har vi i hvert fald 20.000, som man godt kunne frigøre til arbejdskraft. Hvis man ser på de 40.000 unge mennesker, som i dag er hverken i beskæftigelse eller uddannelse, så har vi i hvert fald der. Og allerede hvis det ikke er nok for ordføreren, så kunne man jo starte med at spørge de 60.000, der er registreret i EURES i det europæiske system, og der har angivet Danmark som et sted, man gerne vil arbejde. Var det nok? Spørgeren. Jeg vil egentlig gerne vide, i Norge og i Sverige har de jo også et andet tilbagetrækningssystem. Så foreslår ordføreren, at vi laver om på seniorpension, Arnepension eller laver en anden tilbagetrækningsordning for at få de her mennesker tilbage på arbejdsmarkedet? Ja, jeg anbefaler, at man starter med over de løfter, man har givet til de nedslidte seniorer. Men derudover, så tror jeg, at vi skal følge den danske tradition. For eksempel så kunne den offentlige sektor, det er vist nok den største arbejdsgiver i Danmark, jo gå foran ved at sige, at i stedet for, at man skaber et incitament til, at folk de trækker sig tilbage, når de nærmer sig pensionsalderen, sygeplejersker, socioassistenter, læger osv., så kunne man skabe et incitament til, at de blev. For eksempel ved at tilbyde dem lidt mere fleksibilitet, måske lidt mere ferie osv. Det vil være vejen frem. Mere gulerod, mindre pisk. Fru Pia Olsen Dyhr, Socialistisk Folkeparti. For 3 år siden, faktisk i oktober 2020, der sad jeg i Beskæftigelsesministeriet med Dansk Folkeparti, Enhedslisten og Socialdemokratiet og forhandlede Arnepension. Det blev til de sene nattetimer, mange diskussioner,
fordi der skulle findes nogle kompromiser. Et af de kompromiser, der blev indgået, det var faktisk et forslag fra Dansk Folkeparti, nemlig at man skulle øge antallet af timer, hvorpå man havde mulighed for at komme på seniorpension. Altså hvis man har en arbejdsevne på under 18 timer, ville man have mulighed for at gå på seniorpension, før var det 15. Det var sådan set en god idé, fordi der er mange af de mennesker, som ellers havner i sygdom på dagpenge i rigtig lang tid. Det forslag som en del af Arne-pensionen er jo så ikke efterfølgende blevet gennemført. Det er nu 3 år siden. Det skulle være en del af den her finanslov. Det er ikke en del af den her finanslov. Jeg håber jo, at vi sammen med Dansk Folkeparti, forhåbentlig også Enhedslisten, det tror jeg nu, kan blive ved med at presse på i forhold til den her regering for at sikre, at man faktisk forbedrer seniorpensionen. Ja, det kan jeg i den grad bekræfte. Altså, Dansk Folkeparti er i modsætning til spørgeren et borgerligt parti. Men vi er meget stolte af også at være Blå Bloks bløde hjerte. Og det vil sige, tage hensyn til de nedslidte, til de handicappede, til de ældre osv. Og der er jeg hverken bleg for eller flov over at have et godt samarbejde med de partier, som fru Pia Olsen Dyhr nævner. Det, jeg er flov over, det er at have en statsminister, som ikke lever op til sine løfter. Ikke over for os, fordi vi har så meget hård hud på kroppen, at det kan vi nok klare. Men over for alle de nedslidte derude, som i en berettiget forventning om, at det her det ville blive gennemført, at de sad og regnede med, at man kunne regne med regeringen. Det kan man ikke, og det vil jeg meget gerne intensivere det samarbejde, både med SF, Enhedslisten og alle andre, som sådan set gerne vil de nedslidte og seniorerne. Fordi udover seniorpensionen gennemførte vi jo også Arne. Og det, der står som en mystisk ting for mig efterfølgende, det er jo, at den her regering har jo besluttet at videreføre Arne. Gudskelov og tak og lov for det. Men og visse andre elementer af den aftale, vi lavede der, nemlig også besparelserne på vores jobcenter for 3 millioner kroner, det er jo dele af en aftale, som man siger, at de skal stadig gennemføres. Vi skal stadigvæk stå på mål for det i forliget og være med til at lave besparelserne. Men fordelene, nemlig forbedring af senior pension, glemmer regeringen. Er det en ordentlig måde at gøre det på? Nej, det er det korte svar. Og jeg var lidt inde på det før, da jeg omtalte Socialdemokratiets demokratiske tendenser. At det der med at lave aftaler før et valg, og så vil man kun høste frugterne efterfølgende, og lade dem, man har lavet aftalerne med, ligesom hænge til tørre. Det er ikke den måde, vi normalt gør det på i Danmark. Og der synes jeg bare, at vi skal give hinanden håndslag på, at den dag, der er et andet flertal, så gør vi det bedre. Så er det fru Solbjørg Jakobsen, Liberal Alliance. Tak. Jeg må sige, at der i den grad er sket et skifte i DF, siden hr. Morten Messerschmidt overtog partiet, og det skal bestemt ikke tages som kritik. Jeg hører en kommunikation, hvor der er klar DF-politik. Hvis jeg var DF'er, så tror jeg faktisk, at jeg var rigtig glad. Jeg synes, det gør I godt. Jeg hører også et fremragende fokus på afbureaukratisering, som vi i Liberal Alliance deler ambitionerne om, og også gerne skattelettelser der, hvor det vil gavne danskerne, og hvor vi også kan finde fælles fodslag der. Det gør mig lidt nysgerrig på at høre, hvordan det her nye DF, forbedrede DF, om man vil, ser på det blå samarbejde og DF's rolle i det blå samarbejde på sigt, især taget i betragtning eller sammenlignet med de tidligere par perioder, hvor det har været lidt knas på tråden. Ordfører. Ja, nu er udenrigsministeren gået, så kan vi endelig tale frit. Man må jo sige, at den periode fra 2015 til 2019, det var nok ikke det borgerlige Danmarks finest hour, hvis jeg må bruge Churchill-citat. Der gik simpelthen for meget nid og kævl i det. Nogle gange, når jeg ikke kan sove om natten, så ligger jeg og tænker på alt det, vi kunne have fået igennem. Hvis bare man havde oppet sig og egentlig havde fokuseret på det, der er det vigtige, nemlig hvad vil danskerne? Hvad var det, danskerne forventede? Det lykkedes ikke. Men så sker der jo det heldige i politik. Ikke bare, at udenrigsministeren forlader salen, men at nogle gange, så er der også ledelser i partier, der ikke kan sammen som forskiftet formand. Og det er jo det, der er sket for ordførerens parti, og så også lige for undertegnedes parti. Og jeg bare sige i dag, ja, vi vedstår os jo de forskelle, der er, og de er der. Men vi vedstår os jo også, at vi kommer fra et fælles udgangspunkt, når det for eksempel kommer om sundhedspolitik, hvor pengene skal følge den enkelte. Skolepolitikken, hvor det handler om faglighed. Retspolitik, hvor det handler om ret og rimelighed, og ikke ren resocialisering osv. Udenrigspolitik, måske også lidt EU-politik. Og det er da skønt. Jeg er overbevist om, at den blå familie har en stor fremtid foran sig. Spørgeren. Tak for et fremragende svar. Det er meget træls at skulle tage et... Så kom. Tak for et fremragende svar. Det er lidt træls at skulle tage et ømt og alvorligt emne op, så lige bagefter, men ordføreren kom også lidt ind på det i talen. I 1999 så sagde der var en statsminister Poul Nyrup Rasmussen følgende om Dansk Folkeparti.
I kan gøre jer alle anstrengelser, I vil. Stuerene bliver I aldrig. Nu ved jeg ligesom ordføreren, at der sidder mange journalister her under Ekstrabladet, og de ser også med. Og derfor vil jeg gerne spørge hr. Morten Messerschmidt, om DF er blevet stuerene. Eller om det er hr. Morten Messerschmidts hund, som har besørget sig på gangene på Christiansborg. Meget vil jeg stå på mål med. Men man skal simpelthen ikke insinuere, at Hugo ikke er stueren. Det er simpelthen ikke finde mig i. Og det er Dansk Folkeparti øvrigt også. Jeg ved faktisk ikke, om man siger herre Hugo. Nu siger man herre Kim Edberg Andersen i hvert fald fra Nye Borgerlige. Det er jeg ikke prøvet med. Jeg er ikke prøvet med nu. Står øverst. Ønsker det ikke? Så er det herre Niels Flemming Hansen fra Konservativ Folkeparti. Mange tak, og tusind tak for talen til den altid veloplagte ordfører. Jeg har som formand og medlem af Europaudvalget jo et rigtig, rigtig godt indtryk af Dansk Folkeparti på rigtig mange måder. I er ihærdige, I er ordentlige, når I er i udvalget. Det er simpelthen en fornøjelse. Jeg har hørt Morten Messerschmidt på et tidspunkt sige, at vi kæmper for et land, for et folk og for vores alles sammens fremtid. Og her er EU en kæmpe stor del af det. En halv million jobs er jo sådan cirka til at direkte henføre til EU-medlemskabet, og en signifikant del af vores BNP kan vi jo også henføre dertil. Derfor var min undring meget, meget stor her for nylig, da jeg åbnede den lokale udgave af Jyske Vestkysten og kunne læse om EA's EP-kandidater, som stillede sig op og sagde, mit mål er, at vi skal ud af EU. Jeg er kritisk over for langt de fleste aspekter i EU-samarbejdet, og man kunne godt erstatte det med et tættere nordisk samarbejde. Jeg skal bare høre, er det også hr. Morten Messerschmidts holdning? Ordfører? Altså, ganske afgjort. Altså, vi er et parti, som netop rundet af borgerligheden er tilhænger af frihandel. Af, at man skal kunne handle frit over grænserne. Men den tanke, at man skal have sådan et overbyrokratisk element nede i Bruxelles, som afgør, hvornår vi må lukke grænsen. Til hvem vi må udbetale SU og dagpenge og alle mulige andre velfærdsydelser, som på trods af forbehold, der gør, at vi egentlig skulle stå udenfor, bestemmer, hvilke udlændinge, der skal have ophold i Danmark osv. osv. Ja, det er et samarbejde, som jeg mener er til skade for Danmark. Men man kan jo ikke melde sig ud af det, før der er noget andet at melde sig ind i. Så for mig at se, må det handle om, indtil der kommer et alternativ, og det kan jo godt være Norden en dag, at vi så kæmper imod den centralisering, den afvikling af dansk demokrati, som jo hver eneste dag foregår i Bruxelles. Og nu ved jeg jo, at spørgeren er spidskandidat til Europaparlamentet, og derfor kan jeg så høre som en god konservativ, om ikke han vil melde sig ind i en gruppe i Europaparlamentet, som netop kæmper imod EU's tiltagende magt, når han bliver valgt. Spørgeren. Jeg kan sige, at fra det konservative Folkepartis side er vi meget, meget glade for at være medlem af netop EPP-gruppen. Jeg tænkte, at jeg vil bede ordføreren om at folde det her nordiske samarbejde ud og se, om Danmark kunne, hvordan Danmark i verden kunne have en større rolle i et nordisk samarbejde i forhold til et EU. Og jeg ved ikke, om tiden tillader det. Ordføreren? Jamen, jeg kan både tale langt og kort. Hvis man ser på Norden, så er Norge jo et i hvert fald til dels frit land. Det er jo et EØS-land. Det vil sige, at de har på lange stræk jo deres selvstændighed. Det samme gør sig gældende for Færøerne, Grønland og Island. Derimod så er så Danmark, Finland og Sverige jo medlemmer. Det vil sige, at hovedparten af de nordiske lande står uden for EU, og de klarer sig nu ganske godt. Det er jeg sikker på, at både hr. Sjøgaard Skåle og repræsentanter for de to nordatlantiske lande vil bekræfte, at der er et liv uden for EU, endda et liv, hvor man kan ånde frit og også tjene på penge i ny og næ. Så er det fru Victoria Velasquez fra Enhedslisten. Jeg synes, det er en fuldstændig useriøs måde at behandle mennesker med handicap på, som vi lige var vidne til før. Vi har et seriøst problem i vores samfund, når det gælder syge og mennesker med handicap, og det vil jeg gerne dreje mit spørgsmål hen til. Det drejer sig konkret om 225-timers-reglen, hvor Ankestyrelsen har lavet en stikprøve, som er meget graverende, der viser, altså der bliver sagt fejl, men det er jo ulovlig sagsbehandling, når vi ser, at det er 80-100% af sagerne, når det drejer sig om syge og mennesker med handicap, der bliver sanktioneret. En syg mand, han blev sanktioneret 6.000 kroner og endte faktisk med at blive hjemløs på grund af den sagsbehandling. Og der vil jeg gerne høre
ordføreren, om Dansk Folkeparti mener, at så længe vi vidne til det kæmpe svigt, vi ser her over for syge og mennesker med handicap, om vi skal suspendere 225-timers-reglen, eller hvad ordføreren tænker? Ordføreren? Nej, vi skal bare behandle de handicappede ordentligt. Og den rapport, som ordføreren refererer til, det var Dansk Folkeparti, der rejste den i statsrevisionerne, og derfor fik de tal blotlagt. Så jeg er glad for, at hun nævner det. Det er fuldstændig uacceptabelt, det pres, der er på handicapområdet rundt omkring i kommunerne. Og derfor skal vi jo både se på, kan vi tilføre flere midler, men vi skal også se på, hvad er det, der gør, at der kommer et større pres. Og derfor skal vi for eksempel have undersøgt omfanget af fætter-kusine-ægteskaber i Danmark. Når man har fået 500.000 eller mange dage ind fra den mellemøstlige verden, sådan rent fysisk, så er der en frygt for, at det åndelige element også ligesom følger med. Og at man altså ikke selv vælger sine ægtefæller, men siger, hvad fætter gør, det er nok det rigtige, og så tager en eller anden kusine eller fætter til ægte, selvom man i virkeligheden ikke vil. Det er en adfærd, som man må sige, der er temmelig meget sundhedsvidenskabelig evidens for, at dårlig for sådan populationen på den lange bane. Især hvis man gør det igennem flere generationer, som vi må lægge til grund sker i Norge, hvis 43% af ægteskaberne blandt pakistanere fra 1967 til 2010 er blandt fætter og kusiner. Børn. Fuldstændig grotesk, at der skal blive slået politisk plat på det her. Vi står helt konkret og ser, hvordan at 225-timers-reglen, den ikke bliver administreret. Og det bliver ikke taget alvorligt fra Dansk Folkepartis side. Men til gengæld, så vil man på en helt useriøs måde fjerne fokus fra det, vi ved, der reelt gør, at trygheden, sikkerheden for dem, der er syge og med handicap, det bliver reddet væk under dem. Et andet sted, vi ser nu og her, hvor mennesker med handicap bliver udfordret, det er fra regeringens finanslovsforslag, hvor de vil flytte flexjobbere væk fra overenskomstområdet. Og jeg ved godt, at Dansk Folkeparti har ment tidligere, at flexjobber fik for meget løn, men bakker Dansk Folkeparti op om, at de ikke skal være på overenskomst? Med forbehold for, at jeg kender fru Velaskes private forhold, så tror jeg faktisk, at jeg har handicapområdet temmelig tæt inde på livet, og måske endnu tættere, end hun har. Og derfor så vil jeg gerne have mig frabedt, at jeg skulle sidde og stå og tale ned til handicapområdet. Det, jeg taler om, det er faktisk, at jeg taler det op. Fordi jeg gør opmærksom på, at der er et fuldstændig åbenlyst problem iblandt muslimer i Danmark. Eller der er i hvert fald et potentielt problem, fordi vi kan se, at der er der i Norge og Sverige. Og jeg synes ærligt talt, at det er Enhedslisten og fru Velaskes, som igen begår den fejl, man gjorde op igennem 80'erne, 90'erne og 0'erne, ved ikke at ville tale om det åbenlyse, og dermed bare lade problemerne akkumulere og akkumulere, og tage stadig flere ressourcer fra de danske handicappede og give dem til udlændinge. Fru Lotte Rod, Radikale Venstre. For det meste så er Radikale Venstre og Dansk Folkeparti ligesom yderpolerne i folkeskolens forligskreds. Men der er én ting, som vi gerne vil det samme. Og det er, at vi deler en kærlighed til vores kultur og vil gerne give den videre til vores børn. Og derfor har jeg lyst til at spørge hr. Morten Messerschmidt, om ikke vi skal tage skridtet videre end det, som Mette Frederiksen sagde i sin tale, om bare at fjerne nogle af målene, men faktisk helt afskaffe dem, og i stedet for at få et nyt formål og indholdsområder for vores fag, sådan så børn kan få lov til at læse de mange skønne værker, vi har i Danmark. Det synes jeg lyder som en smuk, ovenikøbet, velformuleret hensigtserklæring. Lad os fjerne folkeskolelovens paragraf 1 og vende tilbage til tiden før den blå betænkning. Altså inden alt det rundkredspædagogik og sovsesnak om verdensborgere og verdensmål og hvad ved jeg. Og så lad os vende tilbage til det egentlig handler om. At unge mennesker i folkeskolen, de skal lære at sidde ned, lytte til læreren, at læreren har respekt. Det har ældre mennesker jo tit. At de skal lære at tale dansk, at de skal lære at skrive dansk, de skal lære at regne, og så skal de lære noget dansk litteratur. Og når vi kommer op i de højere klasser, så kan vi også tage lidt engelsk og tysk litteratur med. Ja tak. Spørgeren. Udover vi måske er lidt uenige om pædagogikken og didaktikken, så tænker jeg, hørte jeg hr. Morten Messerschmidt være enig i, at det ville være godt faktisk at få afskaffet den målstyring, der er i fagene, og i stedet for at få formål og indholdsbeskrivelser, sådan så der netop bliver tid til, at man faktisk kan læse værkene, at man kan fordybe sig i dem, at man kan snakke om dem. Jeg er fuldstændig enig. Altså, det er jo en fuldstændig uoverkommelig opgave at skulle styre efter 4.000 forskellige mål. Men det handler jo så også om, hvad det er, vi vil med folkeskolen. Og al den der snak om at skabe helstøbte mennesker og fuldt oplyste demokrater, og man kan jo nærmest se, der sådan i skarp parentes står medlemmer af det radikale venstre, det skal vi væk fra. Og så skal vi tilbage til det, folkeskolen handlede om, nemlig at skabe unge danske drenge og piger, som med åben sind og veloplyst kan gå ud og gøre noget godt for Danmark og for verden. Hr. Kim Edberg Andersen, Nye Borgerlige. Jeg håber, det er rigtigt denne gang. Denne gang, der var rigtigt, hr. formand.
Jeg reagerer egentlig dengang lige pludselig, at hr. Morten Messerschmidt blev sådan i tale sat, som om han ikke kærede sig for handicappet, og det ved jeg personligt, at det, der er man skudt langt forbi mål, hvis man har det. Så det første spørgsmål, jeg har til hr. Morten Messerschmidt, det er dybest set, i forhold til det her handicapråd, der i Nyborg, der kan vi godt være noget bekymret for, at der er nogle handicap, som er så små nogle handicap, ikke i hvordan man bliver ramt, men i hvor mange, der bliver ramt af det, at de kommuner, vi har, de har ikke ekspertisen, de har ikke ressourcerne, de har simpelthen ikke midlerne til det. Er Danske Folkeparti interesseret i at gøre, ligesom Nye Borgerlige, at sige, at handicapområdet, det bliver simpelthen, vi bliver nødt til at flytte ud af kommunerne, de har simpelthen ikke ressourcerne til det, og på den måde måske arbejde videre, når vi skal tale handicap her til efteråret, for at vi får en løsning på det her, så hvor vi holder op med, at vi fjerner det her, så det bliver kassetænkning, og så vi igen bare har fokus på, at mennesker, der har behov, de selvfølgelig får hjælp. Jeg er fuldstændig enig, og jeg glæder mig til, at vi, Nye Borgerlige og Dansk Folkeparti, kan arbejde tæt sammen også på det område. Altså, der er jo rigtig meget ved kommunalreformen, som er slået fuldstændig fejl. Der er rigtig meget i forhold til centraliseringen, hvor mange borgere, tror jeg, føler sig distanceret og nærmest ikke ved, hvem der sidder i deres byråd, og hvor ligger kommunekontoret og sådan nogle ting, fordi det er blevet så stort. Men på den anden side er der også noget, hvor kommunerne er for små. Det må vi se i øjnene, og der er det handicapområdet virkelig et af dem. Fordi som hr. Edvard Andersen siger, jamen der er nogle handicap, som hvad end de er medfødte eller senerhvervet, der er så specialiseret, at man måske i en kommune kun har én med det specifikke behov. Og der tror jeg, der er behov for, hvis man så skal lave gode løsninger på botilbud eller genoptræning eller hvad det nu måtte være, at man så også kan lave nogle kommunale fællesskaber, hvor man måske siger, at de kommuner, der ligger i en klynge af 6 eller 7, det er dem, der skal løse det i fællesskab. Var det sidst? Ja, en mere, jeg får spørge. Der er lige gået noget galt i systemet, ja, men tak for det. Det kan vi da huske. Det spørgsmål, det er vedrørende de her testcenter. Jeg ved, at Dansk Folkeparti er med i den her screeningsproces, som så blev til, at vi skal halv kilometer høje vindmøller i enten Jammerbugt, Tønder eller Esbjerg. Og det er jo noget overraskende for mig, som politiker med en fortid i Dansk Folkeparti, at man lige pludselig er blevet så forhippet på at have så store vindmøller, som er så meget til gene for mennesker i omkredsen på land. Så når nu, kan ordføreren forklare, hvad gik der galt? Hvorfor blev man lige pludselig kæmpe tilhænger af vindmøller i Dansk Folkeparti? Hvorfor? Det er vi heller ikke. Det kan jeg love. Altså, det er undertegnet, der har stået fader til vindmølleloftet i Danmark, som gør, at landet slet ikke er blevet plastret til at møller i det omfang, som venstrefløjen har ønsket det. Det var undertegnet i min første periode i Folketinget, der enhændigt fik forhandlet den her kompensationsordning for vindmølleramte hjem. Så var jeg i Bruxelles 10 år, så kommer jeg tilbage, så er det afskaffet. Altså, man gør jo ikke vende ryggen til nogen et øjeblik, før alting det lige pludselig er i kage. Så jeg kan bare sige, at hr. Edvard Andersens opfattelse af Dansk Folkeparti i forhold til vindmøller og de gener, som det skaber for borgerne, den er fuldstændig rigtig. Det er et kæmpe problem, og vi skal have højere erstatninger og strammere regler. Fru Camilla Fabricius, Socialdemokratiet. Tak for det. Jeg vil gerne lige skifte spor og have fokus på en aftale, vi startede med at lave sammen, nemlig aftalen om børnene først, hvor jeg havde en klar oplevelse af, at vi havde et rigtig godt samarbejde med Dansk Folkeparti, og derfor ærgede det mig også meget, at man trådte ud af aftalen. Og en af de steder, som var ret væsentlige for både Dansk Folkeparti og for Socialdemokratiet, var også den indsats, som vi kan se, at i flere af de udsatte boligområder, hvor man har familier med anden baggrund end dansk, at så er der oplevet mere vold og dårligere trivsel. Vi kan se, at sagsbehandlere reagerer langsommere på børn med anden baggrund. Og det var jo noget af det, vi ønskede at gøre op med. Vi ønskede, at børn, uanset hvor de var født henne, skulle have en reel chance. Og derfor så ærger det mig også, at man er trådt ud af aftalen, og det kunne jeg godt tænke mig at få nogle ord på her i dag. Og der vil jeg fuldstændig ærlig, ikke, og jeg altid er det, men jeg vil være så ærlig at sige, det vil jeg gerne undersøge, fordi det tror jeg ligger før min tid som formand. Altså, børnene først, det lyder som noget, som altså, mit slogan er jo danskerne først, så hvorfor ikke også børnene, altså hvis det er de danske børn også, ikke? Det var noget med noget ghetto og sådan, men lad os tale om det. Altså, jeg vil meget gerne medvirke til, at vi sikrer bedre vilkår for børnene. Så i stedet for at stå her og give et eller andet sådan overfladisk paradesvar, hvor jeg egentlig ikke rigtig er inde i sagerne, så vil jeg meget hellere undersøge det, og så vende tilbage til fru Fabricius. Spørger.
Tusind tak for det. Og så lader vi parkere den. Så kan jeg jo næsten håbe, at jeg kan få lige så tydeligt eller positivt svar til det næste. Det er hele ønsket om, at vores velfærdsmedarbejdere kan få et løft på lønnen. Om Dansk Folkeparti så også vil gå hjem og tænke over det? Hvorfor? Det behøver jeg slet ikke. For det synes jeg er en god idé. Jeg vil bare håbe, at fru Fabricius' parti den her gang gider at tale med de gamle venner i fagbevægelsen. Jeg tror, der er nogle sår, der skal slikkes, siden man har afskaffet stor bededag. Og så er det her Thomas Skriver Jensen, Socialdemokratiet. Ja. Tak for talen. Jeg ved ikke, om jeg synes, den var god. Der var måske lige rigelig polemik til mig. Det synes jeg også okay. Det kan jeg egentlig godt sortere fra, for jeg synes faktisk, at hr. Morten Messerschmidt har nogle gode pointer på nogle områder. Derfor synes jeg også bare, at det var ærgerligt, at det blev sådan lidt mere et show. Hvis der er én ting, vi ikke skal acceptere på vores arbejdsmarked, så har hr. Morten Messerschmidt jo fuldstændig ret, så er det diskrimination. Og der er især diskrimination af ældre, dygtige medarbejdere, der i et helt liv har bidraget til arbejdsmarkedet og endda givet deres viden videre, for så at kunne blive valgt fra til sidst i arbejdslivet. Det synes jeg er fuldstændig rigtig pointe. Gid, den havde fået lov til at stå noget mere klart, men så må jeg jo spørge for at høre lidt mere. Hvad kunne hr. Morten Messerschmidt forestille sig, at vi skulle gøre ved det? Hvorfor? Ja, altså, politik bliver jo desværre nok mere og mere showbiz. Men jeg skal til gengæld prøve at give spørgeren et fagligt svar. Jeg synes, for eksempel staten skal gå forrest. Sådan, når man kan se, at man har en medarbejder, som er et år eller et halvt år, før vedkommende skal træde tilbage, så i stedet for at have en samtale om, hvordan vi tilrettelægger afskedsreceptionen, så have en samtale om, hvad skal der til, før du bliver længere? Hvad skal der til, før man har lyst til måske at arbejde et eller to år efter ens egentlige pensionsalder? Er det måske mere fleksible arbejdsvilkår? Jeg ved, at i hovedoverenskomsten for finanssektoren, der har man i dag et krav op, eller et ret til, når man nærmer sig pensionsalderen, at gå ned på en 4-dages arbejdsuge. Skulle det være noget, vi måske skal tilbyde alle seniorer, så kunne det godt være, at man var lidt mindre nedslidt, lidt mindre stressramt, når man nærmer den tid, og faktisk har lyst til at blive længere, i stedet for som det er i dag, hvor rigtig mange sparer op til deres pensionstilværelse og trækker sig tilbage før pensionsalderen. Så sådan nogle ting, og der tror jeg altså, at staten, regionerne, kommunerne, kan gå foran med et godt eksempel. Spørgeren. Ej, jeg er så glad for det svar. Det var virkelig behageligt at få. Jeg var så bange for, at hr. Morten Messerschmidt vil komme med et eller andet svar, eller at vi skal sørge for, at virksomheder også i det private ikke diskriminerer, vi skal ud og kontrollere, for så stod vi i en situation, hvor vi kunne få lov til at ansætte endnu flere af de djøffere, som hr. Morten Messerschmidt jo selv er så træt af. Så tak for det svar, det sætter jeg pris på. Jeg er sådan set enig, og jeg ser frem til, at når Dansk Folkeparti lige skal bidrage til den debat, at det måske bliver med lidt mindre polemik og med lidt mere fokus på de ældre, der gerne vil være på arbejdsmarkedet. Hvorfor? Der er masser af ting, vi kunne gøre. Vi kunne for eksempel sikre, at man har ret til dagpenge, også når man kommer over sin pensionsalder. I dag er det jo sådan, at hvis man arbejder videre, men så mister sit job, så kan man ikke få dagpenge i en periode, selvom man måske faktisk gerne vil fortsætte at søge. Man kan heller ikke fortsætte på flexjob, hvis man kommer over sin pensionsalder. Der er masser af ting, hvor der er en automatisk diskriminering i forhold til alder. I sundhedspleje eller i sundhedssektoren er der en 75-årsregel, selvom der er masser af læger og andre, som sagtens kan blive ved med at have nogle konsultationer og andet, skrive nogle recepter osv. Så lad os gøre op med alle de strukturer og alle de regler, som gøder jorden for den aldersdiskriminering, der foregår. Hr. Rasmus Lund-Nielsen fra Moderaterne. Mange tak. Hr. Morten Messerschmidt taler i sin tale meget om, at udlændinge er enormt dyre, og hvor forfærdeligt det er, at vi har fået mere international arbejdskraft. Men anerkender hr. Morten Messerschmidt ikke, at ud af de ekstra 16 milliarder i råderum, vi fandt senest, der var 7 af dem altså, som følge af mere international arbejdskraft. Og at det også er en meget, meget positiv ting. For 7 milliarder kan man jo nærmest afskaffe hele topskatten, som man forstår, at DF jo i fremtiden ikke rigtig vil blokere, så anerkender hr. Morten Messerschmidt ikke, at det er positivt? Ordføren. Det er altid dejligt med folk, der betaler skat, fordi det er det, der gør, at vi har en volumen, sådan at vi kan bygge et velfærdssamfund op, og for eksempel forhindre de nedskæringer på ældreområdet, som Socialdemokratiet så ikke vil forhindre. Men det, at der er nogle udlændinge, der arbejder, skal jo ikke gøre, at vi lukker øjnene for alle de udlændinge, der er en byrde. Og sagen er jo, at også er isoleret på serviceydelser og officeindkomster, er der i dag et negativt resultat i forhold til tredjelandsborgere på 30 milliarder. Derudover så kommer det ekstra træk på retsvæsenet, sundhedsvæsenet, handicappolitikken osv. osv. osv., hvor de her folk jo, altså deres udgiftstræk, ikke er regnet ind. Så er der rigtig meget derovre, vi kunne spare, hvis simpelthen at sørge for, at der er flere af dem, der kom ud.
Når jeg så er modstander af mere udenlandsk arbejdskraft, så er det fordi, vi i Dansk Folkeparti vil sætte danskerne først. Vi vil hellere prioritere de seniorer, der i dag bliver holdt ude af arbejdsmarkedet på grund af aldersdiskriminering. Vi vil hellere give en mulighed for de handicappede, der bliver holdt ude på grund af diskriminering. Vi vil hellere sige til de 40.000 unge, som i dag hverken er i job eller i beskæftigelse, at de skal se at komme ud og få gang i deres liv, og på den måde blive en del af arbejdsmarkedet eller uddannelsessektoren. Jeg synes altid, det er en falliterklæring, når vi har så mange danskere, der gerne vil, at man så bare taler om, at nu skal vi have folk ind fra den anden side af jordkloden. Spørgeren. Jeg kunne godt tænke mig, at vi fik undersøgt lidt, om de der 30 milliarder stadigvæk gælder med den beskæftigelsesgrad, vi har set senest, hvor det jo er gået meget frem. Derover, jeg tror ikke rigtigt, der er nogen partier herinde, der er uenige i det, som hr. Morten Messerschmidt siger i forhold til både seniorer skal mere i arbejde, og ikke mindst de her 40.000 unge uden uddannelse og arbejde. Men hvad vil Dansk Folkeparti konkret gøre, hvis vi bare tager de sidste, nu hørte vi ind til seniorerne før. De her 43.000 unge uden uddannelse og arbejde, det har jo været det samme i årtier, det samme antal. Så hvad vil DF konkret gøre for at få dem ind? Ja, man kunne mere konsekvent fratage dem ydelserne, hvis de ikke tager en uddannelse. Det ville jeg synes var helt rimeligt. Man kunne også noget af det, som regeringen jo snakker meget om. Generelt snakker den jo ret meget, men gør desværre, at hver gang den gør noget, så er det som regel det forkert. Genindføre mesterlæren. Altså sådan, at selvom man måske bogligt ikke lige er den, der har fået topkarakterer, jamen så kan det godt være, at man er god til at bruge hænderne, og hvis der er en, der viser, hvordan man skal gøre det, jamen så kan det være, at man har lettere ved at forstå og lære det, end hvis man skal læse det i en bog. Så der er masser af ting, vi kan gøre, hvis bare regeringen vil stoppe med alt det, den laver. Afskaffe helligdage, nedskære ytringsfriheden, og jeg fokuserer på at løse problemerne. Det ville være dejligt. Fru Sofie Lippert fra Socialistisk Folkeparti. Tak for ordet. I sidste uge, der modtog jeg en borgerhenvendelse til Sofie Lippert, transportordfører for DF. Og det var en lidt underlig oplevelse for mig, men jeg tror, det skyldes, at jeg og ordførerens kollega, hr. Nick Zimmermann, har sagt noget meget lignende den seneste uge. Nemlig, at det er alt for dårligt, at priserne på den kollektive transport stiger, og at busser i især landdistrikterne lukker ned, så børn, unge, ældre og generelt folk, der ikke ejer en bil, får dårligere mulighed for at transportere sig rundt i vores land. Så det, jeg gerne vil spørge ordføreren om, for der er ingen tvivl om, at Dansk Folkeparti og Socialistisk Folkeparti er enige om, at det er for dårligt. Men hvad gør man så? Så jeg vil gerne høre ordføreren, hvad er Dansk Folkepartis plan for at redde den kollektive transport? Ordføreren. Ja, og hvis man så lige må tilføje, det er jo ikke fordi, at der tilsyneladende mangler penge i systemet, fordi det ene gyldne håndtryk på flere millioner jo bliver håndet ud til tidligere medarbejdere. Jamen altså, der er jo flere løsninger. Altså på de områder, hvor der er grundlag for en konkurrenceudsættelse, der skal man jo gøre det, sådan at der kan komme flere bydere på banen. Det vil blandt andet se på togdriften, at det er det, der skaber billigere priser og nogle gange også bedre vilkår. Og på andre områder, for eksempel i sådan tyndt befolkede udkantsområder, jamen der er det jo et spørgsmål om penge. Og det skulle jo gerne gå hånd i hånd. Spørgen. Så vil jeg gerne høre, fordi det er rigtigt. Der er tydeligvis mange penge nogle steder i de her systemer. Men jeg kan høre til sidst på ordføreren, at måske skal der også følge nogle penge med. Er Dansk Folkeparti enig med os i SF om, at det er nødvendigt faktisk at prioritere nationalt fra, og ikke lade det være op til kommuner og regioner, men prioritere nationalt fra, at vi har busdrift i hele Danmark, og ikke kun i de større byer? I høj grad, og jeg er i virkeligheden ked af, at der er kommet den her modsætning mellem de store byer, større byer og så resten af landet. Altså Danmark er jo desværre, historien har været hård ved os, altså et meget lille land. Og derfor har vi ikke råd til, som folk, at tale sådan en konfrontation op, at der skulle være den store forskel mellem, om man bor i Hammel eller om man bor i Aarhus. Altså, vi er nødt til at sikre, at uanset hvor i landet man bor, jamen så er der bredbåndsforbindelse, så er der muligheder for transport, så er der alle de grundlæggende forudsætninger for, at man både kan leve et godt liv, at man kan starte en virksomhed, og at vi kan få den måde tingene til at gro hele Danmark igennem. Det er ekstremt vigtigt. Jeg er glad for, hvis også SF, eller vi kan samarbejde også med SF om det. Hr. Søren Egge Rasmussen, Enhedslisten. Ja, nu hørte jeg ikke, at klimaproblemerne fyldte så meget i ordførerens tale, og Dansk Folkeparti har jo stemt for klimaloven og er med i landbrugsaftalen. Så jeg kunne godt tænke mig at høre, om Dansk Folkeparti har en utålmodighed omkring, at der skal være noget mere klimahandling. Vi har en fjernvarmepulje, som er løbet tør. Vi har nogle potentialer for energieffektivisering og energibesparelser i store dele af samfundet, som regeringen indtil nu ikke har taget alvorligt. Og så står vi over for at skal lave en plan for firedobling af vedvarende energi på land, som jo rummer nogle muligheder og nogle balancer, som vi skal tage hensyn til. Så du godt tænke mig at høre, er det noget, som Dansk Folkeparti arbejder for, at vi skal opnå nogle bedre resultater på?
Ja, det vil nok ikke komme hverken som en overraskelse for hr. Hage eller for den danske befolkning, at på klimapolitikken, der ligger Dansk Folkeparti og Enhedslisten nok lidt fra hinanden. Altså, vi har sådan grundlæggende to formålsparagrafer inden for klima- og energipolitik, hvor i hvert fald den ene skal være opfyldt, helst begge to. Det ene, det er, kan vi tjene penge på det? Og det andet, det er, gør det verden grønnere? Og det må jeg bare sige, i tiltagende grad, altså er ingen af de to parametre er opfyldt, når jeg ser de ting, som i hvert fald regeringen her laver, når venstrefløjen klapper. Altså tag for eksempel den her vejafgift. Gør det Danmark rigere? Nej, det gør det ikke. Det gør sådan set kun, at der er ekstra omsætning i de østeuropæiske vognmændskasser. Gør det verden grønnere? Nej, det gør det heller ikke. Fordi det eneste, det betyder, det er, at vi får mere kapotage, og ja, at der er nogle andre, der kører rundt med tingene, til måske også løndumping og så videre. Det samme kan jo siges i forhold til en CO2-afgift på landbruget. Gør det Danmark rigere? Nej, det gør bare, at vi flytter produktion ud af landet. Gør det verden grønnere? Nej, fordi vi kommer til at spise flere bøffer fra Østeuropa. Jamen, vi står i en situation, hvor at vi står for at skal forhandle en CO2-afgift på landbruget, og jeg går derud fra, at med de aftaler, som Dansk Folkeparti er med i, at der kan man ikke bare snige sig udenom og indføre en CO2-afgift på landbruget. Og hvis man undlod det, ja, så ville vi stå i en situation, at der var andre sektorer, som skulle bidrage ekstra meget. Synes ordføreren alt talt, at det er rimeligt, at landbruget ikke skal bidrage til at løse klimaproblemerne, og så overlader man regningen til resten af erhvervslivet og til danskerne? Det er da ikke rimeligt. Altså det, der jo i virkeligheden er urimeligt, det er jo, at Enhedslisten og desværre også regeringen læser klimaaftalen med bind for øjnene, eller i hvert fald bind for det ene øje. Fordi man ser, at vi har et mål. Vi har 30%-målet, eller 2030-målet, hvor vi skal reducere med 70%. Og det er det eneste, der betyder noget for venstrefløjen og regeringen. For mig, der betyder det faktisk en hel del, hvad der står lige ned under. Nemlig, at det ikke må føre til stor social ulighed, at det ikke må føre til udflytning af arbejdspladser, at det ikke må føre til en belastning af den danske samlede konkurrenceevne osv. Det var alt det, der var Dansk Folkepartis aftryk, da vi lavede klimaloven. Og derfor, jeg synes, man skal se med to øjne på aftalen her, ikke kun med et. Så er det fru Lisbeth Bech-Nielsen fra Socialistisk Folkeparti. Som forældre til et barn med særlige behov, så synes jeg, det er uanstændigt ud over alle grænser at slå politisk plat på det specialiserede socialområde. Og det er en diskussion, der har fyldt igennem længere tid nu stigningen i, hvad det koster osv. Og jeg tror, at rigtig mange forældre og pårørende derude, og nu ved jeg også, at ordføreren selv er far eller papfar til en datter med handicap. Og der synes jeg simpelthen ikke, det er rimeligt at slå politisk plat på det her område og sige fuldstændig udokumenteret, at grunden til stigning i udgifterne det handler om udlændingepolitik. Det synes jeg simpelthen ikke er rimeligt. Hvorfor? Jamen, som papfar til en datter med senerhvervet hjerneskade, synes jeg, det er fuldstændig utiltalende og urimeligt, at ikke ville få belyst, hvad mørketallene i forhold til den indvandringspolitik, som Socialistisk Folkeparti, om nogen har ansvaret for igennem de seneste 40 år, betyder for den helt basale velfærd for danskere. Det vil altså handicappet, det vil altså ældre, det vil altså børnene osv. Jeg synes godt nok, man har meget at skamme sig over i forhold til de penge, der i dag går til nogle folk, der aldrig burde have været inde i Danmark. Og de hårdt arbejdende danskere, som har betalt verdens højeste skattetryk igennem generationer, i dag bliver spist af med forringelser. Netop derfor. Spørgen. Det der, det er jo simpelthen bare trumpisme i en dansk version. Det er fuldstændig udokumenteret, hvad ordføreren står og siger. Det vi faktisk ved er, at der er en underdiagnostisering blandt børn fra efterkommere, eller efterkommere fra indvandrere. En underdiagnostisering. Og det passer ikke, at det her område ikke er blevet undersøgt. En simpel Google-søgning vil vise ordføreren, at blandt Ugeskrift for Læger har adskillige artikler om det her emne. Og jeg vil bare bede ordføreren om endnu en gang at sige undskyld til de forældre, til børn med særlige behov, der eventuelt måtte kigge med. Ordfører? Nej, jeg tror, jeg på vegne af ordføreren vil sige undskyld for alle de fejl, som SF har begået på udlændingerådet. Det er fatalt, hvad der er begået af fejl, og fatalt, hvad konsekvenserne for den helt almindelige dansker er. Og så tager jeg det som en kompliment. We'll make Denmark great again. Vi skal huske, at skal snakke dansk. Ja, det betyder, at vi vil gøre Danmark stort igen. Man må gerne oversætte efterfølgende. Tak. Præcis, tak, det må man gerne. Det er i orden, det er derfor, jeg er her. Så er det næste, fru Nanna Godtfredsen. Værsgo. Det er fru Nanna Godtfredsen. Værsgo. Nej, jeg er ikke på. Det er anden gang. Nej. Så er det fru Monika Rubin. Det er til dig. Spørg ind til apoteket.
Jeg stiller gerne et spørgsmål. Jeg er lige en lille smule rystet over den debat, der lige er foregået. Jeg synes, det er voldsomt absurd at lytte til, hvad der bliver sagt op fra talerstolen. Men jeg vil prøve at gå videre i debatten. Fordi det, jeg faktisk er nysgerrig omkring, det er, at Dansk Folkeparti har været ude med det her forslag om en dags behandlingsgaranti. Og det er jeg egentlig lidt nysgerrig på, hvad det er, Dansk Folkeparti helt præcis forestiller sig for et sundhedsvæsen, vi får, hvis vi indfører en dags behandlingsgaranti. Så hvis ordføreren kan prøve at putte lidt flere ord på det. Ja, altså, jeg tror, det handler om at vende tilbage til behandlingsgarantien, ikke? Altså, at den behandlingsgaranti, der var engang, og som den her regering har valgt at suspendere, det vil vi gerne tilbage til. Sådan at borgeren får et frit valg hurtigere. Altså, der vil givetvis være nogle former for behandling, hvor man ikke kan gøre det på første dagen, men det er da en fin ambition. Altså at sørge for, at så hurtigt man overhovedet kan komme i behandling, så skal det ske. Jeg forstår egentlig ikke, hvordan man ovenikøbet som faguddannet inden for lægegerningen kan synes, det er en dårlig idé eller en dårlig ambition. Spørgeren. Jeg er en lille smule bekymret for, om ordføreren egentlig ved, hvad det betyder med en behandlingsgaranti. Altså, det betyder jo, at man med det samme ligesom kan beslutte, hvor man så skal behandles. Det, der er problemet, er, at hvis det er, at ordføreren indfører det i vores sundhedsvæsen, så får vi et markant anderledes sundhedsvæsen, end vi har den dag i dag. Og det vil sige, at dem, der kommer til at tabe i sidste ende, det er dem med færrest ressourcer. Dem, der på ingen måde har mulighed for det. Derudover så får vi også en kæmpe overbehandling, fordi der er også en del sygdomme, der faktisk går over inden for en dag. Så det er derfor, jeg gerne vil have, at ordføreren lige uddyber det her, for det giver absolut ingen mening. Ordføreren? Nej, altså man kan jo få alting til at virke absurd, hvis man vil. Og på en eller anden måde forekommer det efterhånden at være det, moderaterne primært handler om. Altså, det her det handler om at sætte patienten i centrum, at sætte patientens behov i centrum. Og hvis man har mulighed for at blive behandlet, og det er en faglig vurdering, der ligger til grund for det, efter en uge, efter en måned, hvad ved jeg, så er der ikke noget argument for at holde fast i den udskydelse, der sker i dag. Det er det, det handler om. Og jeg ved ikke, om der er nogen sygdom, hvor det ikke giver mening efter en dag. Det er der givetvis. Det ved fru Rubin sikkert mere om jeg. Men hvorfor skulle det forhindre os i at lave så kort ventetid som muligt? Så er det her Lars Boje Mathiesen. Værsgo. Tak. Jeg vil godt tænke mig at spørge til den her 37-timers tvangsaktivering, som regeringen er. Jeg hørte formand for Dansk Folkeparti sige, at det kunne måske være en god idé. Men hvilke forbedringer ser formanden, der skal være på den? For det, som regeringen kom med sidste gang, var jo ærligt talt elendigt. Ja, altså ideen om, at man skal arbejde, hvis man er på offentlig forsørgelse. Er det, vi taler om? Anden spørgsmål til spørgeren. Altså, tvangsaktivering, er det det, vi taler om? Anden spørgsmål til spørgeren. Ja, det var de 37 timers tvangsaktivering, fordi sidste gang så kostede det 200 millioner kroner om året, og der lavede arbejdsudbud på 250, altså et rent integrationsprojekt, fordi incitamentsstrukturerne gjorde, at kommunerne havde et incitament for at gøre folk dårligere, end de rent faktisk var, for at de ikke skulle sætte dem i strukturering. Så det er derfor, jeg spørger, når, hvis det efter åbner op for, at de er tilhængere af den her 37 timers aktivering, hvad er det så for nogle forbedringer, der skal ske i den her model, for at den virker bedre, end det, som regeringen kom med sidst? Fordi de vil jo gerne gøre det samme, som de gjorde sidst. Ordføren? Ja, det må vi jo se, om de vil. Altså, der er jo masser af jobs derude, der helt åbenlyst ikke bliver gjort. Altså, få ryddet op på strandene og få vasket graffiti af busserne og alt det, som kan gøre, at det offentlige rum generelt bliver bare lidt pænere at begive sig rundt i. Det kunne være eksempler på jobs, hvor jeg synes, det ville være meningsfyldt. Der er ikke flere spørgere, så vi siger tak til ordføreren, hr. Morten Messerschmidt. Tak for medgørligheden. Fint.